Den hen? Er det her? Der? Der, ja. Så tager jeg dem her Ja, på. og så Det er lidt cool. Der er 2 klik. Venter. chicken control functions. Ja. Så må jeg godt. Ja, når det slukker der, så plejer man godt åbne. Sådan. Okay. Så jeg kan drive. Hvad er det? Det er bare til at styre? Okay. Systemet, hvor man kan se sådan de forskellige funktioner, hvor meget batteri der er tilbage og så videre. Så har jeg her. Så man skal vælge. Ja. Det kan vi så. Den kommer fra Sverige, så hold tight. Nej, den rører sig jo fint. Det gør den. Ja, Det er der gør den mens. Det er simpelthen fordi, at elbiler udnytter energi meget mere effektivt end benzin. Nu går der 12 kW tilbage igen. Ja. Jeg havde den ude på motorvejen, havde jeg den helt op på 48. Okay. Tror jeg, det var. Ja. Så var jeg her. Den bremser så også meget. Det er vi glade for. Det der vejhjælp og vejhjælp, at man også kunne få til den, hvis nu man holder et eller andet sted i lang pokker i vold. Jeg hører vejhjælp med de 2 første år, men det er så noget, Renault sørger for. Så Ja, men det vil sige, så kan man faktisk godt, vejhjælp kan komme ud og give en et batteri. Det koster selvfølgelig nej, nok. de kommer ikke ud, vi skal bare lige ud. De kommer ikke ud og giver dig et nyt Nej, batteri. de tager Hvis du bilen er med. helt afladt, så kommer de enten ud og kører dig hjem til din egen ladestander, eller også så chatlader du dig, så du kan køre til nærmeste batteriskiftstation. Eller også så kører de dig bare til nærmeste batteriskiftstation. Det er sådan meget forskelligt. Ja. Kommer lidt an på, hvor man er henne. Ja. Og det hører så med